Men forsøget bliver pludselig afbrudt, da kaffemaskinen til syneladende starter op af sig selv. Okay, hvad skete der lige? Den gik i gang med at lave en cappuccino. Tommy mener ikke, han rører ved den her kaffemaskine. Så vi skal helt klart lige prøve at se noget synskamera, hvor Tommy stod i forhold til og sådan nogle ting. Kaffe, det kommer i hvert fald. Kan du have en cappuccino? Sko. Jeg kunne bare lige høre, at den begyndte, så det var nu igen, det var for en kop under. Ja, så meget tænker jeg. Og et stykke uventet cappuccino senere er Thomas klar til at genoptage eksperimentet med bakken.